Hej Mark. Hej. Så er du klar til Paradise Finale? Ja, det er jeg da, selvfølgelig. Og du har lige været på ferie med Monika og Pierre? Ja, vi har været en tur til Miami, USA. Det var skide hyggeligt. Ja, så vil jeg sige, hvordan gik det med sådan en familie? Det gik faktisk rigtig, rigtig godt. Vi har virkelig haft en sindssygt fed ferie. Altså, min far, han har givet helt lortet til os. Super taknemmelig for det første. Flyveturen dernede var lidt bob-bob med børnene. Første gang, de skal flyve så langt. Men ellers har vi haft en sindssygt fed ferie. Altså, mig og Monique, vi har virkelig haft det sjovt med hinanden. Og ingen uvenskaber eller noget. Jeg synes, det er overraskende rigtig godt. Men I har ikke fundet sammen igen? Nej, mig og Monique, vi har ikke fundet sammen igen. Vi finder heller ikke sammen. Vi har det rigtig godt som venner. Vi kan ses som venner. Vi er der for børnene. Jeg vil hellere have, at vi er gode venner og er der for børnene, end vi er kærester og uvenner, og ikke kan tage os vare på os selv, altså nærmest. Ikke? Men vi har det rigtig, rigtig godt sammen, og vi har en sindssygt fed ferie. Jeg skal sige, der er ikke nogen nye i nogen af jeres liv. Nye unger, eller? Nej. Kærester. Nej, der er ikke for mit vedkommende overhovedet. Det er der ikke. Jeg skal lige tilbage på sporet. Jeg har trænet rigtig meget det sidste stykke tid. Og ved at få nyt arbejde, så jeg skal lige finde mig selv en gang. Ja, det er for et arbejde? Jamen, jeg arbejder ude i lufthavnen i noget, der hedder Sodexo. Jeg har arbejdet i Scandic i 5 år snart, så nu skal jeg prøve noget andet. Og hvad med efter? Du var jo med i den her fitnesskonkurrence, hvor du jo klarede dig rigtig godt. Ja. Hvordan er det gået med træning siden det, eller har du lagt det lidt ud på ferien, eller? Jeg har slækket lidt efter konkurrencen, men det er, fordi jeg skal lige gøre mig klar til at træne op igen til DM. Så jeg begynder på DA snart, og så begynder jeg at se frem mod oktober, hvor det skal have fuld smadret igen. Så jeg tænker, tager man ikke hurtigt meget på, når man netop har trænet så intensivt, og så bare slapper lidt af? Jeg tog 10 kilo på et par dage efter konkurrencen, fordi jeg havde tabt mig så meget. Så alt det blev suget på igen. Og så har jeg selvfølgelig også fået nogle kilo efterfølgende, det er klart. Men det rører lige hurtigt igen. Jeg ved, hvordan det skal gøres. Så hvornår skal du træne op til DM? Hvornår er det? Jeg starter optræning sammen med min coach her i løbet af den her måned her. Og så har jeg små 5 måneder, inden konkurrencen er i oktober. Har du hvad er dit mål der, kan man sådan ligesom sige? Altså, jeg havde simpelthen ingen forventninger til newcomers her, og alligevel så fik jeg en bronzemedalje. Men jeg ved, DM det er et stærkt felt. Store mennesker, store gutter, som har prøvet det her før, og prøvet rigtig, rigtig mange ting. Jeg forventer ingenting. Jeg glæder mig bare til at komme op og bevise, hvad jeg kan. Det lyder godt. Tak. Tak skal du have, Mark. Selv tak. Okay.